Porsche. Porsche foran os, den nye Cayenne. Og en anden Porsche. Hvad hedder den der bag os? Hvad hedder den, Anton? Hvad? Hvad hedder den der Porsche? 911. Det er bare 911. Det ser ud til, at den har RS-pakken. Den har de specielle bremser. Nå, det er de gule. Nej, Det er ikke ret fordi flot. det er gule. Ja. Han snakker i telefon. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Han snakker i telefon. Er det en dame, der Hun taler? snakker med... Det var meget flot spoiler, den her. Enden på en anden dokumentarfilm. Når jeg lige har sagt hej, når Anton lige har sagt hej. Hey. Hej. Det var godt.